FF Forsikring Job HR tilbyder nu som de første på markedet en arbejdsløshedsforsikring, der kan tegnes helt uden om det traditionelle A-kassesystem. Forsikringen er 100% privatfinansieret og dermed uafhængig af det statslige system. Derfor kan vi tilbyde stor fleksibilitet i dækningen. Hos os forsikrer du ikke kun din løn, men din karriere. Jeg hedder Jan Petersen, jeg er 35 år. Som udgangspunkt så rejser jeg i hele verden. I min stilling der rejser jeg mellem 80 til 100 dage om året. Der er så få stillinger på Danmarks plan for eksportsælgere, så det er simpelthen usikkerheden for fremtiden, der gjorde det, jeg tegnede forsikring ved FF Forsikring. Mit navn det er Harris Brandt, og jeg er 50 år gammel. Jeg har været ansat i en del år i en større forlags printvirksomhed. Det gik ikke så fantastisk godt for virksomheden, og det betød, at der var en større fyringsrunde. Og jeg røg desværre med i den store fyringsrunde. Jeg hedder Lynette Nielsen. Jeg er 44 og mor til 2 børn. Jeg har valgt at få sådan en lønsikring, fordi jeg var enlig mor. For at være sikker på, at hvis jeg skulle gå hen og blive arbejdsløs, så havde jeg mulighed for at kunne betale husleje osv. Som lønsikret og kandidat hos FF Forsikring Job HR gennemgår du et professionelt og nøje tilrettelagt karriereforløb. Vi tager udgangspunkt i dig og din karriere, men vi stiller krav og forventer, at du yder det optimale. Jeg blev kontaktet af Job HR efter 9 dages ledighed. Det, jeg troede, jeg skulle til det her møde, som jeg var indkaldt til, det var, at jeg skulle ind og udfylde et drømmeark, sådan lidt føleri, og så også, som jeg har hørt tidligere, noget med, at jeg skulle fortælle, hvad for et dyr jeg var, om jeg var en fugl eller en søløv eller en giraf. Jeg tog fejl, for det viste sig, at Lene Wingren var fantastisk kvalificeret. Hun lyttede til mig, hun forstod min situation, hun coachede mig. Og hun gik også hårdt til mig. Det var hårdt, det gjorde ondt, men det var nødvendigt, og det var godt. FF Forsikring har simpelthen gjort, at jeg er kommet så hurtigt i arbejde. Fordi jeg har sprang jo simpelthen alle de andre i arbejdsløshedskøen over og fik tilbudt direkte at komme til samtale. Fordi de har et rigtig, rigtig godt samarbejde med de forskellige virksomheder, der er ude i landet. Den hjælp, jeg får fra FF Forsikring, den er professionel. Jeg synes, den har været velovervejet. De prøver på at hjælpe mig som person. Derfor har jeg egentlig fået meget ud af at bruge lønsikring, udover at jeg har fået en stor del af min løn garanteret.